Hej og velkommen til afgørelsen på byggekonkurrence nummer. Hvad er vi oppe på? 3. Byggekonkurrence 3. Afslutning på det. Ja. Og vi skal have vist rundt. Victor, vil du starte? Ja. Hvis I kommer herind. Yes. Det er fedt sejt. Det er nice. Det er fedt sejt. Lige skal vi se. Så har vi nogle julefarver. Ja. Det ser godt ud. Og den kan man tænde og slukke. Okay, skal vi lige tage en 360. Det er jo en dejlig snemand, har vi set. Ja, med næse og det hele. Ja. Jeg kan godt lide den. Jeg kan også godt lide den. Ja, Malte. Ja, altså jeg har bygget en gigas julemand, som vi kan se. Ja. Der er ikke sådan rigtig noget inde, men jeg synes, vi skulle sætte ild til den. Ja, men vi skal lige finde ud af, hvem der har vundet først. Altså, jeg synes, Victor har gjort et rigtig flot stykke arbejde, så jeg sætter min stemme på ham. Jeg synes, inspirationen med julemanden, det synes jeg var godt. Ja, det synes jeg. Ja, jeg synes, julemanden, han skal vinde. Hvad synes I over på langsiden? Jeg synes helt klart julemanden. Det vil jeg også sige. Men det eneste, der mangler på julemanden faktisk, det er øjnene. Ja, det synes jeg også. Men Og som så I vil kan jeg se, jeg vil sige, Øjnene sidder ikke godt på. jeg vil sige, at det var rigtig godt. Det var et rigtig godt arbejde af Malte. Og jeg synes, det er virkelig flot. Men jeg sætter altså min stemme på Victors. Ja. Men så er der to Den er helt stemmer. unik. Så skal vi sige... Så trykker vi lov. Prøv lige at høre, der er ikke noget at trække noget op. Jeg har vundet. Jeg får lov at gå i se. Det er så godt. Ja. Det var så Lasses far. Okay, Ja, fint nok. Jeg sætter ild til min... Okay, jeg tænker på at tale mellem 1 til 5. Nej, ved du hvad? Jeg tror faktisk, jeg skal rykke min stemme til Victor. Hvad? Så har vi Snemanden vundet. Det kan man da godt. Det kan man da ikke. Snemanden har vundet, og det er Victor. Så må du godt sætte lidt til. Ja, ingen andre. Okay, Ingen andre, kun med. Kun med. Ja, okay, så Jeg bare vil flyve op igen. Ja, og så er der jo igen Der er Nej, I skal gå ud. Så er der igen en at sige Ja. farvel og næste omgang. Okay, jeg skal lige se en gang. Der er TNT. Jeg vil helt gerne have det. Okay, men jeg kan lige så godt sige, at næste gang er det også dommer. Næste gang er det mig og Valdemar, som er dommer, som skal bygge mod hinanden. Så hej hej.